Hej. Og velkommen. Mit navn er Niklas, og jeg er instruktør. Og jeg hedder Sune, og jeg er producer. Vi er et ung filmhold fra Københavns Film- og Fotoskole, som drømmer om at lave en pissefed actionthriller. Vores film handler om to unge fyre på overlevelsestur i den svenske ødemark, som ser noget, de aldrig skulle have set, og pludselig bryder helvede løs. Tak. Og til det skal vi bruge guns, lækre fight-scener, fede location og en dyb, nuanceret historie. Ej, din røver, Lars. Ja, jeg vil se på Canny, ikke? Jo. Det var trier. Holdet bag har før lavet hæsblæsende action. Kom, lad os se klip. Tak. Tak. Røver. Hold dig væk. Nå, det kunne I lige, hva'? Men for at vi kan gøre det endnu bedre, Helt spidse. så har vi brug for Guns. skuespillere, Stuntmænd. udstyr, Lys. lyd Benzin og biler. og meget mere. Problemet er, vi har ingen penge. Hey baby, can I have a good time? Desværre er der ikke plads i budgettet. Derfor har vi brug for din hjælp. Og dine penge. Bare for en sutter. 100? Så støt vores projekt og bliv en del af at realisere vores drøm. Så gå ind på boomerang.dk. Hver en krone tæller.